Hej og velkommen til. I dag der skal vi simpelthen lige herind i item shoppen. Der er kommet en ny pack, og de koster faktisk V-boksen der gang. I stedet for at man skal sidde og købe sådan penge ved siden af, hvilket er meget nice. Så der får man simpelthen 3 items, 2000 V-boks. Jeg tænker, det må vi heller lige købe. Og for ham her. For... hov. Okay, man får... Ja, vi ser dem lige her, det er meget bedre, Får simpelthen den her også. Og man kan se hovedet, det ender sådan. Det er noget med, hvis man har fuld shield, så ser det sådan der ud. Og hvis man ikke har, så ser det sådan der ud. Så er der hende her også. Jeg tror også, at jeg kan bedst lide den her. Så man ser virkelig dum ud sådan der. Nå. Det var egentlig meningen, at jeg skulle have optaget nogle challenges. Fra ham der Meowsicle, så hvad han hedder. Men jeg havde noget klaret cirka, sådan, cirka halvdelen af dem. Sammen med nogle af gutterne, vi spillede i går. Og så fandt jeg så ud af, at den ikke har optaget lyden fra spillet. Eller fra de andre, kun min stemme. Så det blev sådan ret udlagt, så det droppede jeg, så klarede jeg bare off-cam. Sådan at de kan være up to date. Jeg er level 76 nu. Så ja, snart level 100, det er ikke langt til. Den her en stuff unicorn. Okay. En kalender. Første, anden, tredje. Er der 20 her? 20, ja, okay. Så den 30. Det må betyde, at der får vi skinnet. Eller hvad? Jeg er helt sikker. Smadret spejlet. Åh, jeg skal ud og... Jeg kan ud fra, at jeg skal ud og lede i... herude. For at finde den. Er den herinde måske? Inde ved katten? Ja, det er den. Den er der. Very nice. Besøg nogle broer. Så får vi den der. Okay. Det ved jeg ikke, om jeg kommer til at gøre nu. Det må jeg lige se til. Overvej, jeg også købte den pakke der. Ja. Yeah. Men det eneste skin, jeg kan lide, er det der. Nå, jeg kan vist lide den normale Jones. Jeg har bare taget alle tre på random, og så bruger jeg sådan et forskel. Hovedet bliver større på de andre skins. Jamen, det er det, der ser mærkeligt ud. Ja, det ser meget mærkeligt ud. Og spinder bandolet, eller hvordan man udtaler det, at hun stadig har pandebånd på, det synes jeg er jo. Ja, det ser da mærkeligt ud. Det er en spændende pakke, det synes jeg. Hvad style har du egentlig valgt til Meowsicle, eller hvad nu? Ja, den kan man ikke vælge til endnu. Kan man? Kan man ikke? Jeg tror faktisk, man skal klare alle. Ja, men jeg tror, du skal kunne klare 2 uger, før man kan. No. Jeg tror, jeg vælger Ghost for en gang skyld. Jeg overvejer også, men den er bare så main til. Der er en med mig. Ja. Er nok. Jeg har ikke flaske ud. Der er et medkit af det her. Ja, yeah, men jeg tror, de skal være inde for en vis sådan radio, så man kan... Nej, han er der bag dig! Oh, ja, jeg er ikke med. Wow. Oh fuck, det var C4, det var ikke... Oh for fanden, jeg tænkte, han havde en G, det havde jeg ikke. Jeg står med C4 i hånden, det er jo ikke rigtigt, jeg ikke havde. Han prøver at bruge med medkit. Åh, en sk... Ej, oink. Ej, alt det gode, der ligger her. Tag den der. Så er lige lagt en skar til dig. Mm, det er sødt. Ej, der er godt nok kun en. Så det er en mini. Men... Hvad er det, jeg kan høre? Er det en XP-coin, jeg gør? Der er en... Okay, nu joinker jeg lige alt. Det var lige en god for mig også. De der shadow nogen, der er indbørt, er for sygt, synes jeg. Jeg synes, det er de hvide, der læser. Ja. Om der er folk, der løber. Hvad skal du høre, mand? Hej! Vi spiller Fortnite. Vi spiller Fortnite, disco. Jeg skrev også til dig, Isko. Men jeg troede, du skulle på arbejde. Nå, du skulle det først klokken 10. Jeg svarede også, Anders. Han har bare ikke givet kig om bare. Wow, Anders. Dårlig stil. Du skrev, at du så tv-show. Ja. Ja. Der er folk herinde. Jeg troede, jeg skulle på arbejde. Ja, det er ikke først klokken 10, du skal. Nå, det skal du ikke. Det er fordi weekend, selvfølgelig. Kæft, jeg er klog. Hvad satan? Kæft, jeg er egentlig klog. Jamen, jeg kan ikke lige finde... Mandag aften, jeg skal på arbejde igen. Nå, der er en i busken. Helt nok. Ja, han er stadig en del. Han har stadig skjold. Hvad? Ja, det er han. Hvor meget skjold er han? Hvad skal jeg have? Ja, jeg ved ikke. Ja, og en arm på 26, så det kan godt være, at jeg cracker ham uden sådan en masse. Hvorfor har jeg 6 medkits? Og hvorfor kan de ikke lige lade mig spamme dem der? Wait. Okay, what the fuck? Jeg tror, det er tit, hvor de er ved at
Nej! Ja, den kan jeg også. Wow, den, der er 18 sider med emotes, man. Hvordan selv? Det er sikkert mange flere. Jeg har 20 med favorites, og så er der et, ikke favorites, der har 57. Og så købte jeg den her i dag, Kønne. Åh, ja. Jeg har hørt noget om, der er kommet helikopter. Ja, det er der. Ja, der også. De er sådan... Skal vi finde helikopter for iske skyld? Ja, det skal vi. Vi skal ud og finde helikopter. Jeg tror slet ikke, der har været borte. Det kan jeg godt se. Det er lidt en lav landing, du er ude i det. Holy. Det er også en rigtig fin sø, du skal ind til, Isko. Det synes jeg. Du havde lidt at se det. Der er det, jeg lige skal have. Jeg hader det her. Ja. Ja. Den larmer lidt, den der. Ja, helt lidt. Shotgun? No. Nej! Det gør jeg heller ikke. Jeg lander lige præcis ikke. Jeg lander lige herovre i den her container, hot room. Jeg vidste jo ikke, vel. Okay, ja, jeg er også en meter for lav. Der er en, der pikker af mig. Der er en, der pikker af mig. Hvad kunne jeg gøre? Ja, det er også lidt... Han er alene. Der er bots over det hele. Ja, dem skal du passe på, de gør sådan lidt ondt. Åh, der er fede. Var det til en bot? Det var det. Du hader det at se det. Der er fucking mange botser. Ja. Oj. Hex. Goodbye. Have a good time. Isko! Oh shit. Oh shit. kan man. Virker det her? Det tror jeg godt. Åbenbart. Nej. Måske. Der er sådan en bot lige deroppe, men han ja, tager ikke noget. Ja, han tager ingenting. Keep it bare nok, de to. Åh, fuck. For... Det er emote, der går ind på vejen i emoter. Det er ikke meningen. Det var... Det var rigtig akavet. Der åbnede lige det der emote-hjul der, det var ikke meningen. Isko, nu dør du ikke lige vel. Hvor mange skud skal sådan en kanon der have? De har 2000 HP, så rammer der en, der prøver at hoppe udenfor. Han struggler. Kan du lige droppe våbengønne? Ja. Hvor den der? Eller den der? En, der bygger lidt. Han er bare laser, ham der. Han er ikke mere skjold. Og ned i vorten. Jeg skal lige gøre noget inden. Jeg skal lige have en achievement der. Jeg glemte, at man kunne få. En meget, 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 meget vigtig achievement det her. Hallo, Kate Swine. Hallo. Hej. Hej. Vi sidder lige og spiller Fortnite faktisk, og optager Fortnite faktisk. Så jeg skal lige... Ja. Se, jeg får lige... Jeg kan ikke sidde her. Undskyld, det er forkert. Jeg får... Ej, det vidste jeg jo ikke lige, at vi endte med. Hvad kunne man... Man får lige sådan en Titanic achievement. Vent, hvor er den? Jeg har også T-Bows. Hvor er den? Helt henne. Helt henne. Jeg har den. Se, det er lidt uheldigt. En nok, og en der er meget low. Okay. Hvorfor er alle gode shotguns? Det ved jeg ikke, er der vaults, hvor der er gode shotguns? Hvad? Er nogle af de der vaults? Hvor er der gode shotgun i? Nej, ikke sådan nødvendigvis. Jeg ved ikke, om jeg kan komme til Skaris. Og det her er lige... Der gør I nok der. Det er træls. Goodbye. Ej, der er lige kanten. Det er jeg ked af. Okay. Det er jeg er faktisk rigtig ked af lige nu. Åh, oh, det er lort af... Det er ret dårligt her. Nej! Jeg skal spille med de andre. Det er i orden. Jeg hader bare holdet. Det er okay, det er okay. Enig om det her, det er ideale outfit, Kønne. Jeg er ikke glad fordi der pikke eksisterer. De passer til. Det gør det, men jeg hader duelis. Jamen, jeg er ikke stor fan. Ser så akavet, når man slår med dem. Nå, Kønne. Where are we landing? Det er dig, der bestemmer. Åh, nej. Det er den med den laveste IQ, som det er, der bestemmer, hvor vi skal hen. Så tager vi agents. Åh, nej. Bare fordi lave IQ. Åh, nej. Jeg tror, det er mit hadet sted på det her map. Shotgun, yes. Åh, for fanden hvor... Nej, han jagter mig bare. Jeg har ikke fået noget våben endnu. Ej, jo, han kan lige hans kælde. Det tror jeg ikke, han har været med. Han er hvid ham der også. Farm. Nice. Han har så også en ven. Kom ind mere. Ja, det er lidt uheldigt.
Au. Så kaster bare med mig, mand. Følger han skjold. Don't want. Fanden han, og der kommer flere! Fucking jeg glemmer. No. Han har 15, no. Han har 15 HP. Der kommer en mere, så... Og jeg glemmer til at kigge. Men det gjorde det ikke, what? Jo, det gjorde der, men han tror bare, han sidder og gemmer sammen den anden. Ah, han, okay, der er han. Ah, der er der. Okay. Wait, det er ikke en vendingmaskine, det er det. Hvor? Ah, det er det ikke. Nå, okay, det var bare en toilet. Okay, det er noget med, at jeg har set på at være pleasant, at der... Sådan, når man er ved at lande, så ligner det, at der er en vendingmaskine, men så når man kommer tæt på, så despawner den. Så det er godt, at de kommer tilbage igen. Mm. Fuck, jeg fik et chok. Pårha. Har du nogen shotgun? Lad os have en god tag. Jeg har en blå tag. Så smider jeg den bare. Der er en XP coin, det vil jeg gerne have. Den er stor og lille. Ja, jeg synes ikke, de er worth it. Nej, men de giver det alligevel... Hvad meget giver nu tjekker de? Jeg tror, de giver ikke så meget, faktisk. Jeg ved, den der Kool-Aid, den giver, hvad er det, 12.000 eller noget? Er det bare to? Er det to? Jeg tror, jeg. Det kan også være mig, der har set forkert. Jeg fik cirka 1000 for den der, det er overhovedet ikke ude. Men den er fancy, at den skinner, så jeg vil gerne have den. En arm 115. Der ramte eller andet der, jeg tror bare, der var en sentry. En arm 157. De er skaldet begge to her. Der snart ikke er flere med. En knocked. Nice. Ja, jeg bruger et bål herovre, det er hurtigt. Jeg er lidt for doven. Ja. Ej, det er også hårdt at sidde og vente i hele 10 sekunder. Jamen, det er det nemlig. Okay, der er klar et eller andet der. Hvad er det, jeg klarer? Nå, det var sådan en. Nå, okay. Det var sådan en der Maja der. Det er et lidt kedeligt game der. Ja, lidt. Det er sådan meget løb frem og tilbage, og så da man ser, så flyver de bare væk i en helikopter. Jeg ved ikke lige... Ej, så rykker han sig til siden. Hvad fanden er det for et tidspunkt at rykke sig på? Nej, grin. Ramte 115. Han launcher. Han er ved, han er død. Jeg er ked af det, min ven. Når jeg går lige hans mæs. Helikopter is lifting off. Ej, det er træls tidspunkt at åbne. Ja, men han skulle lige åbne en keys. Det er også træls. Det kan jeg da godt se. Jeg ved ikke, om vi skal over loot her, eller vi bedre bare blive her, for det er faktisk ret godt sted. Nå, vi er ikke inde mere. Eller ikke i næste zone, jeg tror ikke. To tilbage. Det er nok dernede. Jeg ved ikke, om de... Nå, vi skal nok røve os, hun sidder. Åh, han har et pigge om der. Dang it. Shit. Launcher. Han har ramt 40 skjold. For fuck er lige ude. Maniac, mand. Han er nok den ene. Ja. Crazy. Der er få gammel, han er RPG. Jeg er lige hernede opmærksom. Der er han der. Han er, jeg kan se ham. Nå, der. Ej, det er blandt Mads. Nå, det ikke. Sådan, vi er der. Episk game med... Jeg ved ikke, hvor mange kills fik. Jeg fik jo lidt til sidst, for jeg snipede en del. Jeg fik ikke noget. Sådan. Men du skal tænke på, det siger os altid til Nufi. Det er jo en holdindsats, så vi, jeg tror, jeg fik 6 kills, ja. Så det er jo gennemsnit på 3. Jamen, så fik vi jo 6 kills, kan man sige. Det gjorde vi nemlig. Kan jeg se, hvor mange kills fik? Jeg fik 6. Ja, nemlig, det er jo gennemsnit på 3. Sådan skal man se, sådan skal man se på det. Nej. Det er jo fantastisk, det her. Ja. Bare en heavy sniper, så alting godt. Jeg må lige udføre mit Illuminati. Jeg nåede ikke at udføre mit Illuminati-ritual. Åh, nej. Det kunne jeg næsten finde noget at sige. Ja, det var rigtig tæt på. Nå, Kenneth, du bestemmer nu. Ja, altså... Den er da fed nok, men... Der har været federe pakker. Men det, jeg godt synes kan bare, at tælle den, ikke? Hvad siger du? Det, jeg godt kan lide ved den her pakke, det er... Det plejer altid at være sådan, at man skal købe den for penge ved siden af. Her skal man faktisk købe den for V-Box. Ja. Det kunne jeg meget godt lide. Der er den lidt lav, så det bliver her. De har tændt ikke fundet nogen pickaxe. Ja, eller backblings eller eller andet. Jamen, jeg spillede ikke sidste sæson, så jeg har ikke engang den der... Skåde pickaxe. Nå, for fanden. Der er ikke masser af det her. Get him, Kunda! Og de forskellige hold, what? Hvad? Altså, hvad er det her for noget? Kom ind med. Okay. Gamer.
Og han har bare masser af skjold. Han er low. Ah, han er ikke low. Jeg kan match. Ja, det her er sgu ikke masser af det her. Det giver en big pump i normal kist. Okay, hex. Kæmpe hex. Jeg har muligvis gangen er ret dumt her. Jeg tager klokketårnet nedefra. Altså. Det er ikke optimalt. Det var jeg ikke noget gang. Men så okay, så får jeg en guld tag i en normal kist. Scheisse. Han lige her. Han smider Nate. Hvorfor skader min klokken ingenting? Han er nok ham, ja. Han er low. Hit OP. Ham har du. Han er lige en ham der. Han har 30 HP. Boy. Hvad laver du? Så jeg fodrer ham ligesom til dig, synes jeg. Og han jakker bare mig. Hvad er det for noget? Hvor er han henne? Ja. Come on, boy. Nice. Yep. Er det andre, der kaster nades, eller var det dem? Eller ham? Ham. Det er okay. Det er det team spirit, det der. Det er kæmpe team spirit. Wow, okay. Nu tager jeg bare den XP coin her. Så skal vi være på den måde. Nå. Nu får jeg lige 450 XP. Den har jeg taget. Nå. Nu kan det faktisk være pisse lige meget. Ja. Så er der bare en sløbfest til mig i den fryser herovre. Den åbnede kisten i stedet for. Men der var en big seal i kisten, så det er fint nok. Det er altid noget. Jeg ved ikke, hvordan den åbne kisten er spændende. Der er folk, der fisker. Det er en fisk, der fisker. Du vil gerne have den kiste der, mate. Du vil gerne have kisten, du vil gerne have kisten, du vil gerne have kisten. Han har 150. Han vil gerne have kisten. Jeg havde en hæppesnipe med. Det har han allerede glemt. Det er frækt. Ej. Det er det da. Det er frækt, du. Ja? Det er mega frækt. Jeg har ikke nogen mats. Det er perfekt, det her. Det er for mig. Ja. Kæft, vi bygger bare med. Oh fuck. Jeg har flere mats. Tror jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg havde flere mats. Det er lidt akavet. Der falder jeg rel. Ja. Jeg havde da så mange mats. Ej, hvorfor ikke brugt så mange mats? Wow. Jeg har bare glemt alt om at høste mats den her runde. Jamen, det havde jeg gjort. Men det er ligesom... What? Men det kan også godt være, at det bare ikke lige gad connecte der, for der ikke var noget floor nede under den. Jamen, jeg ved det sgu ikke. Det var ikke det. Det var det der. Nå, dig. I'm trying. Det kan man dø af. Det har jeg hørt. Hmm? Det er det jo. Åh, Anders. Det er jo farligt, det har jeg sagt til dig. Jamen, det er også uheldigt at lande et sted, hvor der ikke er noget våben. Det er også ret vildt. Ja, det er også ikke. Det er ikke optimalt, det er det altså ikke. 8 HP. Havde jeg sådan giver nogle gange, når de bare siger drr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 
prøv at se. Det er jo fuldt. Okay. Det er jo fuldstændig åndssvagt, at man bare kan gøre det der, fordi man er på controller. Nej, han har noget 8 HP. Eller det er jo ikke, om han lige drikker en mini måske. Men og så går han bare i en fight med en der. Ja. Fjellet har en SMG, så holder han bare i bund. Det er vores problem, jeg er ikke på controller. Vi mangler nogen til at carry. Jamen, det gør vi. Det er derfor, det var 30 lige skulle gik. Så nu skal jeg lige laser her. Hvordan er det, jeg gør det her? Har du taget controller til? Ja, det har jeg da i hvert fald. Det kommer jeg hurtigt til at fjerne igen, men... Fuck, han vinder den. Nej, han vandt den! Han har 20 HP! Jeg er slet ikke lavet nu. Ah, men altså, han har... Ej... Jeg misser det første hit, det er kraftedeme... Okay, det er no-go med control for mig, kan jeg godt se. Kan jeg lige tage en halspistil, mens jeg lander? Åh, han gør. Hvordan lander jeg? Jeg lander. Det er ikke så dårligt, faktisk. Det lander ud. Det er da godt. Jeg er lige 3. Det er... Yes. Never mind. Jeg lander ikke så godt. Han har 20 HP inden, ikke? Den bliver mere spændende. What the fuck? En ramte hvid op igen. Jeg tror ikke, de kan lide mig. Han død. Men der er så nok et hold mere deroppe, jo. Ej, de, altså, jeg er ikke, de er ikke så gale, de Harry Potter, jeg kan godt kalde dem det. De der helikopter. Jeg vil slet ikke opfatte det på det, Harry Potter. Jeg klarer et eller andet der også. Nå, det er igen den der Maya challenge. Ja, okay. Er det nogle helikopter mere? Ja. Jamen, altså. Det er det.
det er træls. De ligner nogen, der ikke men er vant til Harry Potter, det. Ja, da Harry Potter er bare over det hele, han bare duplikerer sig selv, og så er han bare over det hele. Jamen altså. For helvede, Harry. Mhm. Og så er han bare... Men jeg skulle næsten tro, du var skovhugget. Ja. Ja. Ej, for det er ikke... Er der ikke noget skovhugger for enderne? Jeg tror ikke, det mangler vi. Lad os klæde til Epic. Ja. Men hvorfor er der ikke det? Det kan også være, det er det. Jo, det er, jo, der er sådan en anden alf. Ikke en alf. Der er sådan en anden i sådan en grøn dragt. Han er sådan en... Han er ikke... Jo, han er lidt en skovhugger, synes jeg. Jeg kan ikke huske, hvad fanden hedder. Som grimme klovnesko, er det heller ikke, men sådan sko. Du er god til at forklare det. Jeg er rigtig god til at forklare. Er der noget ved? Han er knocked. Der. Han er død. Øj, det er heavy snart, mig også. Også 13, som den FG. Så er det drop. Nej, det er træls. En nok. Øj. Hvor er der bare Riz? Eller hvad? Jo. Han stikker den bare, jeg kan lide det. Er der ikke et bål eller et eller andet sted? Har du mange snipers, skulle jeg have en 6? Frækt, men der. Men jeg har til gengæld 800 skud til tager. Jeg har 1000. Nå. Ja, jeg kan bane lige der. Mhm. Ja, det er træls. Det er meget uheldigt. Mm? Dan, Dan. Okay. Ja. Det var lidt en gidseltagning der. Ja. Og bliver det bare en fuck-zone, du bliver her. I launchet. Han er headshot, ham der. Han er ikke mere skørt, ham der over øst. Jeg har lige high over ham her. Har du en rocket? Ja, 5. Nice. Sådan kan det være lidt irriterende. Åh. Oh. Oj, shit. Det er helt værd med det. Og jeg har drum gun. Okay. Oh, fuck. I'm se, dead. Det er lidt uheldigt. Jeg kan ikke rigtig... Jeg har ramt 130. Ingen i katten. Er den nok. En dø. Han er en dødø. Ja, jeg tror ikke, jeg får lov til at få dig op. Nej. Jeg spiller måske dig ned til den. Jeg landede i en boks. Var det en kat, du døde? Det var en kat, du døde af? Okay, så jeg tror, det er en ved en ved en. Måske. Nej, måske. Jo, nej, du har tre katte i alt. Der er en, der blev ramt i det. Der er nok en der. RPG, den er okay træls, når det er at... Ja, den er faktisk ret. Yay, den er det. Se. Det er ikke så træls stikket, hva'? Ej, altså, den er træls for dem, du var med det, jeg mente. No. At den er, så man står deroppe og bare skyder ned med en RPG. Ja, det er voldsomt. Og jeg undskylder for at ofre dig i processen, men sådan er det nogle gange, der må man... Jeg synes, det var helt i orden. Ja. Og man kan sige, du også... Altså, jeg ved ikke, hvor du spiffer ned, eller... Kom du til at gå hen i et hul, der var spliffet? Nej, jeg blev spliffet. Nå, okay. Det lignede med det andet. Nå, okay. Ej, så er det okay. Det lignede med, at det var et hul, der blev lavet, og så vælte du sådan lidt, og så gik du derover. Åh, ja.